Ja, vi har haft et forsøg, hvor vi har skulle bestemme mængden af NaCl i et bestemt stof, og vi har valgt brød. Så til at starte med, så tog vi 99 gram brød og lagde det ned i 50 ml vand. Herover så lod vi det lige filtrere lidt i sådan, så drejede lige 10 minutters tid, så der ligesom, så det her salt, der nu end ville være i brødet, det kom ud til resten af den. Så gik vi herover, og så begyndte vi at dryppe, så begyndte vi at filtrere den ned i, sådan så vi ikke havde noget brød tilbage, så der bare var det vand, nu end var med salt. Så dryppede vi det herover, i den her. Så gik vi over og puttede 20 dråber indikator ned i det her, ned i den her blanding her, for ligesom at kunne indikere det. Og så lagde vi det over i den her, hvor vi tog en burette, og så tilføjede vi 2 ml Ag NO3, fordi det her skulle ligesom gå hen og blive lyserødt, så vi dryppede bare ind, så det var det blev det, og det gjorde det efter 2 ml, så derfor fik vi, så det blev pink efter 2 ml.